Velkommen her i mit hjemmekøkken, hvor jeg vil lave et forslag til en nem hverdagsret. Noget, der er klaret på en halv time eller mindre, alt efter hvor fix på fingrene man er. Det er en italiensk ærkeklassiker, spaghetti cacio e pepe. Det eneste er, at det kræver, at man skaffer en særlig ost. Denne ost, som er en pecorino romano, en meget, meget gammel italiensk osttype, har fandtes i flere tusind år. Man mener, at de romerske legionærer rendte rundt med sådan en her. Så den må man skaffe, den fås nu i de fleste supermarkeder, så svære er det alligevel ikke. Men det består simpelthen af ost, det er cacio-delen, og så pepe, som nu er peberdelen. Og så skal vi ellers have kogt noget spaghetti. Så jeg vil simpelthen starte med at lige åbne denne her pose, og så tage en pæn halvdel af den, og lade den ryde i den store gryde. Det interessante ved den her ret, det er faktisk, at man laver den færdig i panden. Det er en pastaret, som man på en måde laver lidt ligesom en risotto. Og jeg tager en pæn mængde peber, hvad der svarer til cirka en strøget spiskefuld. Det er den store smagsgiver i retten sammen med osten. Så den skal også smage af peber. Og man må også godt kunne se peberen i retten. Så de skal ikke smadres fuldstændig til støv. Der skal være lidt struktur på det peber her. Det her peber, det bliver lige ristet af på en tør pande. Og så får det selskab af en meget elsket ingrediens, nemlig en god klat smør. Nu er pastaen kommet ned i vandet, og det skal sådan set bare koge halvt færdigt nede i gryden. Så skal det over her og blive færdigt tilberedt, mens osten langsomt kommer på. Det vil faktisk betyde, at retten cremer, som om at den havde fået fløde eller noget lignende. Det vil næsten se sådan ud. Tag lige lidt smør. Jeg har ikke tænkt mig at bruge hele pakken, bare være rolig. Alt det for meget ost, man bruger, så er det altså super simpelt, og det er heller ikke kostbart, og den er nem at gå til. Så det her peber, det får bare lov til at blive ristet på panden. Så vil jeg simpelthen rive noget af de her virkelig dejlige oste. De to oste, der skal i retten. Pecorino Romanoen, som er en forost, og har en meget signifikant smag. Meget salt, tør, men vil altså smelte og blive cremet. Men for at retten ikke skal blive så indimensionelt i forsmagen, så kommer altså den dejlige parmigiano reggiano. Den rigtige parmesan kommer til og vil være med til at creme og gøre selve ostesmagen sådan lidt mindre, bare sådan salt og ensidig. Så jeg river lidt af dem, sådan her cirka, og parmesanen. Det er en meget romersk ret det her, selvfølgelig på grund af pecorinoen, som kommer fra regionen, som Rom ligger i. Og som alle ærke-italienske retter, så er den jo egentlig utrolig simpel i sin opbygning. Og det synes jeg er noget af det smukke ved det italienske køkken. At det er så ekstremt regionalt og så råvarebaseret og så enkelt i sin opbygning. Nu er denne her peber i hvert fald ristet fornuftigt af på panden. Så får den lidt smør, og så får den også lidt af kogevandet over fra pastaen. Og det frigiver jo en masse smag, at man rister krydderi af fra panden, så det kan anbefales på alle måder. Der er peber i luften her i køkkenet nu, og det kan man godt mærke. Men det er sådan, der skal være, når man laver cacio e pepe. Så er denne her pasta halvt tilberedt. Slet ikke klar til at komme på tallerkenen nu, men klar til at blive færdigt tilberedt hernede i panden. Og det er jo også en lidt usædvanlig måde at lave en pastaret på. De bruger det nu, vil jeg sige, til flere retter, end man lige skulle tro. Men det, at den får så meget tid på panden, det gør det til en lidt mere usædvanlig spaghetti-ret. Og den skal bare hele tiden være våd. Og så når den begynder at nærme sig, så får den osten i, som så vil smelte sammen med pastavandet og creme hele retten. Og nu hvor der tilfældigvis er nogen, der har glemt en hel pakke smør her, så får den sgu også lige lidt smule. Vi gør klar til, at den kan få lidt drys til sidst, som jo bare lige vil hæve den ud over det her hvide, cremede look, som den får. Så den får en anelse fint hakket persille. Og det er meget tydeligt, hvordan den cremer retten. Det ser jo sådan helt som en rigtig ostesovs, den nu begynder at ligge i. Den nærmer sig kraftigt at være serveringsklar.
Man kan simpelthen fuldstændig bestemme, hvilken grad af cremethed den her ret skal have, fordi det er bare at komme en lille smule mere vand på. Og bare roligt, helt mager bliver den aldrig, fordi der er rigelig ost. Og så er den sådan set klar til servering. Hvad drikker man så til en cacio e pepe? Altså nu er det her jo lidt nord for Rom. Det er en Barbera d'Asti fra Villa Susti. Man kan selvfølgelig også drikke en vin fra Rom-regionen, men altså det her er et dejligt glas, så hvorfor ikke bare drikke det? Mm. Absolut hyggeligt. Mm. Jeg vil slå et klart slag for at lave en gang spaghetti cacio e pepe. Det er en usædvanlig pastaret med nogle meget enkle ingredienser. En pastaret, du faktisk laver færdig, koger spaghettien færdig i panden og cremer den langsomt med ost og lidt af kogevandet fra spaghettien. Koster ikke særlig mange penge. Nem at lave en stilfærdig hverdagsaften i løbet af ugen og kan mætte mange munde på en forholdsvis billig regning. Cacio e pepe.